Jeg følger et projekt lige i øjeblikket, hvor kunstnere får mulighed gennem en kortere uddannelse at komme ud i nogle praktikophold, hvor de kommer med indspark til muligheder for, hvordan man kan arbejde med invention. Der var sådan en rød tråd i dag, som vi aldrig selv ville have fundet på. Altså, jeg havde ikke sat min gruppe ud og sidde ved et bål ved en strand og tale om, hvordan man i sten og lang viden delte. Aldrig. Men vi havde faktisk en helt fantastisk samtale ude ved det her bål. Altså sådan, han har sådan en hvilen i sig selv, som rammer et system, hvor vi kører med et højt tempo. Og nogle gange har sådan rigtig travlt med at hoppe fra problemidentifikation til løsning. Der hvor det er, vi arbejder med anden æstetisk sfære, langt hen ad vejen, der har de en meget fælles opfattelse af, hvordan en proces skal forløbe. Og en del af de ting, som har med forskellen at gøre, udspiller sig på et niveau, der ikke kan ses lige til at starte med, men som kan høres, og lige pludselig kan komme meget tydeligt til udtryk. Og det kan for eksempel være deres forskellige måder at forstå dele af en proces på, som pausen. Altså, han har gået meget ud at fortælle, hvad pausen betyder for ham som kunstner. At det er der, hvor inspirationen kommer, det her med at skifte rum. Og vi ved det jo alle sammen godt, at vi skal holde pauser. Og det er jo, men hverdagen, strukturen er bare ikke til, at man sidder og holder en hel masse pauser. Så han fik introduceret jer for en struktur, hvor pausen har at man funktion. man kan finde pausen, og pausen lige pludselig får en funktion. Hvad sker der i pausen? Den pause, han introducerede. Jamen, det er jo faktisk en mulighed for at ligesom komme ned i kroppen og mærke efter. Spændende. Jamen, det var meget tydeligt for mig også, ikke? Altså, at det her med, fordi jeg så jo også godt, hvad der skete for majoriteten af gruppen, når det var pause, så løb man ud til computeren og tjekkede en mail, ikke? Ja. Og eller også så skulle man noget. Ja. Altså, jeg skal derfra derhen. Ja. Hvor at han ofte stod ved hænderne i siden med et helt fuldstændigt tomt blik, ikke? Ja. Alt afhængig af, hvem man spørger, der vil det have forskellige betydning. Det fortæller mine undersøgelser mig på nuværende tidspunkt, at kunstnere ofte har en helt anden opfattelse af, hvad de skal bruge pause til. Pausen, det er den passive venten på at modtage noget. Pausen kan være der, hvor det er, at man ikke kan få noget til at fungere, og så kan man alligevel sige, nej, jeg skubber det fra mig. Og det er bare ofte det, at man reserverer rummet til pausen. Det kan være, det der gnisten kommer til løsningen. Jeg har 3. Jeg har faktisk 4 temaer her. 1. Nej, det må det være. 2. 3. 4 temaer. Tak for kaffe. Ja, det var en beskeden udgave. Og